Hos Something Personal tilbyder vi gravidmassage, og det har vi faktisk rigtig stor erfaring med, for det har vi gjort i mange år. Og vi tilbyder massage til gravide i alle stadier af graviditeten, det vil sige helt fra 12. uge til 39. uge. Vi har kunder, som føder en uge efter, de har fået massage. Og problematikkerne er oftest lændeproblemer og rygproblemer og nakkeproblemer. Men der er også nogle gange, at gravide har problemer med benene, eller de har problemer med armene, og det kan vi også håndtere. Og faktisk er det sådan, at de gravide, vi behandler, de er ofte forløst efter blot én behandling.